Vores stresscoachuddannelse uddanner konsulenter, ledere, tillidsfolk, terapeuter, coaches, HR-folk osv. til at varetage og håndtere og forebygge stress både i virksomhederne og individuelt. Det vil sige, at vi arbejder på to planer. Så når man går på uddannelsen, så får man både en metode og en proces til behandling af individer og en proces og en metode til behandling eller til forebyggelse og håndtering i organisationer ledelsesmæssigt. Og uddannelsen er bygget op over 5 moduler, som varer. De første 4 moduler varer 2 dage, og den sidste modul varer 3 dage. Der er 10 undervisningsdage og 1 eksamensdag. Derudover er der nogle forskellige krav til certificering. For det første, for at komme i betragtning på uddannelsen, så skal man have en vis tyngde, en vis erfaring og en vis baggrund. Vi har dog ikke nogen specifikke adgangskrav. Man skal ikke være certificeret life coach, man skal ikke være kaldt syg eller noget som helst, men man skal have den erfaring, der gør, at man for eksempel ved noget om coaching og samtaler med mennesker. Stresscoachuddannelsen er overhovedet ikke en coachinguddannelse. Vi forudsætter, at folk har de kompetencer i forvejen. Stresscoachuddannelsen er en ekspertuddannelse, og det som man får ud af det som deltager på uddannelsen, det er jo, at man bliver klædt på fra top til tå i at kunne rådgive individer og behandle individer, samtidig med, at man rådgiver og er konsulent i virksomheden. Og når man går herfra, hvis man har bestået certificeringen, så får man jo titlen certificeret Matzaus Stress Coach. Det vil sige, at man kan gå ud i Matzaus navn og tilbyde konsulentydelser, behandling og rådgivning af både individer og virksomheder. Og når man som virksomhed sender en konsulent, en HR-konsulent, en medarbejder eller en tillidsperson på vores uddannelse, jamen så får man en kompetence i huset, der gør, at sygefraværet kan blive nedbragt markant i egen virksomhed. Der er vi vant til at høre fra vores kunder fra større organisationer, når at de har haft deres HR-folk afsted, eller deres tillidsfolk, eller ledere fra nøgleområder, at der falder sygefraværet altså allerede mens man går på uddannelsen i organisationen med 50-80%.